Ekstrabladet set et eksempel på, hvordan man skifter sengebetræk. Og nu synes jeg, at jeg vil vise, at det gøres meget nemmere. Man tager dynebetrækket og så putter man hænderne ind i dynebetrækket her, hvor der er et hul. Så putter man hænderne op her i retterne. Og så vender man dem om, putter man hænderne ind igen i hånderne, og så sætter man på her og her, og så gør man sådan her. Og så har man næsten et dynebetræk på. Hvis nu man står op, så vil jeg ikke kunne dyne, så vil det gå lidt hurtigere. Så sværere er det altså ikke. Rigtig god til det, kan man gøre det på under